Lad mig se, nu går du fra mig. Frederik, hvis du går lige nu, så vi slut. Er vi det? Ærligt, hvis du går lige nu. Er det dig, der slutter det nu? Hvis du går fra mig. Du skal ikke stå og sige til mig, at det er hvis slut. Hvis du går nu. Du skal ikke stå og sige til mig, at det er slut. For hvem er det, der har givet hvem en chance her? Jeg er voksen og går for diskussionen, fordi det ender galt. Frederik, vi har slået op lige nu. Vil du gerne slå op? Det vil jeg gerne lige nu. Fint. Fordi jeg kan ikke lide dig som menneske lige nu. Jeg siger til Frederik, at hvis han vælger at gå fra mig lige nu, i stedet for at færdiggøre den her snak, så er vi slået op, og han vælger at gå fra mig. Du er så ligeglad. Du er så fucking ligeglad. Jeg er virkelig ligeglad. Prøv at se, hvor ligeglad du er. Hvad fanden har jeg betydet for dig, ærligt? Jamen, Hvad har jeg betydet for dig, Fie? Tydeligvis ingenting. Og prøv at se på dig selv, mand. Tig stille, mand. Hvor er du syg ærligt. Tig stille. Jeg håber, min eks kommer ind i morgen. Det bliver sgu for meget for mig nu. Nu koger det over. Bare kæft, drinken. Fie vil have en reaktion, så det får hun. Jeg kaster det sidste, jeg har min drink i hovedbrænden. Bare kast en drink på mig igen, kom! Jeg er pisselig glad. Så kast en til drink på mig! Vil jeg, det går fucking højt i aften. Altså, jeg tror virkelig, Frederik og jeg er ved at slå op. Og det gør virkelig, virkelig ondt i mit hjerte, men jeg tror virkelig, vi er ved at slå op, og jeg tror, det er slut. Jeg slog bare op med ham, så jeg drikker mor. Og så sagde jeg, at min eks kommer i morgen, fordi han blev ved med at køre på mig. Jeg elsker Frederik så meget. Seriøst, jeg elsker ham så meget. Jeg kan ikke bære, at han bare kan sætte en drik på mig og går. Vi har skændes fint, det fortæller du ikke. Helt af det.